Nå, jeg har altså startet live i anledning af, at der var en dame, der sagde, at det var det mest fornuftige, hun lige har set i dag. På at stå på en plakat, som hun selv sagde det. Okay. Jeg skal bare en elastik mere, så tror jeg, det kører. Ja, det tror jeg, det også kører. Ja. Politiet er derovre. De er over lyskrydset, politiet. Ja, ser vi nogen live. Hvis der er nogen på, så skriv lige i kommentarsporet. Det ser godt ud. Jeg hiver op her. Og så hiver op. Hvor meget giver det? Prøv at slippe en gang. Hænger det højt? Hænger det fast? Ja, det hænger meget smukt. Det synes jeg. Okay, Claus, der er en på. Jeg kan ikke se, hvor mange der er på, men Claus har skrevet fuck islam i kommentarsporet. Velkommen til, gamle dreng. Velkommen til. Vi har John Andersen her, han er bannermester, kattekonge og konge af megafonen. Vi har Ali the Man, straight out of Skovlunde her, og kameramand Philip Bakke, og vi er Peter Velby klar. Og nu kan jeg se, hvor mange vi er på, så vi er 3 på. Vi skal have det ned. Skal vi have ned igen? Nej, det er ikke noget. Nå. Så ikke det, så det bliver holder sådan. Så det blev sgu lidt kedeligt med det der svinevand her til sidst, så vi gik lige over og hentede lidt udstyr her, og så skal vi have det rigtige svin det hjemmevand. Så husk at dele videoen, please like and share the video. Folk er glade. Der var en dame, der lige kom og sagde, det er det mest fornuftige, hun har set. Det stod på en plakat, det går nok ikke banner, men alligevel del. Skriv Claus Svendsen. Tak for det, og det er Claus Signe Svendsen. Undskyld. Må jeg ikke vinde. Jeg er for dum her, for vi har ikke nogen mikrofon på. Vi har Anton på, og jeg regner med, at det der BP for Borgernes Parti, det er Anne-Marie Stjernholm. Og så er der også et ansigt på, jeg ikke lige kan kende, der er ansigter på. Vi er i hvert fald 7. Vi er 7, Ali. Det er meget godt. Meget godt. Ja. Det er også meget godt, det er ikke? Ja, synes du ikke, folk skal gå ind og dele videoen? Jo, det synes vi. Ja, vi synes det. Del videoen. Ja, det er en god idé. Det er en pissegod idé. Yes. Godt sagt. De er lige gået fra de grønne mennesker. Og herovre har vi politiet. Vi har ikke talt med dem. Spørgsmålet om vi ønsker det. Eller om de ønsker det. Hvad fanden, John? Er det et svinevalg, som de siger? De siger, at de kan gerne gøre det til et svinevalg. Ja. De røde i hvert fald. Skal jeg tage noget til? Er der klokken? Ja. Ja, så en kaneret John, han kan fandme næsten selv sætte banneret op nu her, alene. Det er godt gået. Vi skal ikke være her så længe, så bare det lige præcis. Det synes jeg. Det er pissegodt. Thor skriver V-tegn og Dannebro og fuck islam. Tak for den, Thor Hansen. Okay. Er I klar derude? Rådhuspladsen. Så kan det ikke blive bedre. Hallo. Vi patrioterne går live, har lige deltaget i en dyrevelfærdsdemonstration, og det er fordi vi går meget op i dyrevelfærd. Så den demonstration vil vi gerne støtte op om.
Men vi har et endnu større problem i Danmark. Og det hedder muslimsk indvandring. Indvandring fra MENAP-landene. Og den ideologi, den hedder islam. Og den skal vi først have bugt med. For hvis islam får lov til at overtage Danmark, så kan I godt glemme alt om dyrevelfærd. For så vil I opleve halalslagtninger overalt i Danmark. For islam skal bekæmpes, hvis man vil dyrevelfærd. Vi står her i dag og laver valgkampagne. Og jeg skal sige med det samme, at vi repræsenterer ikke Dansk Folkeparti eller Borgernes Parti. Men i dag, der vil vi anbefale, at vi skal stoppe denne befolkningsudskiftning, denne islamisering. Så skal I stemme på Borgernes Parti eller på Dansk Folkeparti på tirsdag. For ellers så bliver det ikke sjovt at være dansker i fremtiden. Det var en taske, det her. Ja, det er fint. Det er cool, Ali. Ja. Du kan også lægge dem op i vognen, hvis du vil. Ja, det er ordentligt. Ja, læg dem op i vognen. Det er fint. Når vi siger, at det kun er et spørgsmål om tid, for islam har overtaget Danmark, så er der rigtig mange danskere, der siger, nej, det kommer aldrig til at ske. Nu er det sådan, at vi har 1400 års historie, der fortæller, at det kommer til at ske. Og en meget god indikator og et soleklar bevis på, at vi bliver overtaget af islam, og vi bliver mere og mere islamificeret. Det er, at i dag har muslimer lige, eller for et par dage siden har muslimer lige afsluttet deres ramadan. Og der er jo ikke den ene efter den anden, der ikke er ude at sige Eid Mubarak. Det er lige fra fagbevægelsen, Djøf, FCK, fodboldklub, Bilka, Ismageriet. Ja, Gud ved, hvor mange der er ude, politikere ude at sige Eid Mubarak. Og det er jo et soleklart bevis på, at vi bliver mere og mere islamiseret. Vi har ramadanmiddag, vi har ramadanlystænding, og den udvikling skal stoppes. Den sidste fremskrivning siger, at hvis denne vanvid det fortsætter, så er den danske befolkning skiftet ud inden for 70 år. Så hvis I elsker jer selv, hvis I elsker Danmark, hvis I elsker jeres børn og børnebørn, så skal I stemme på Borgernes Parti eller Dansk Folkeparti på tirsdag. Ellers skal I ikke kalde jer danskere. Så er I landsforrædere, hvis I svigter de næste generationer af danskere. Se, hvad der sker i de lande, hvor man har langt mere islam, langt flere for MENAP-landene. Det er et kaos. Det er et inferno af vold, voldtægter, skyderier, bombesprængninger. Og det skal vi have ud af Danmark. Jeg vil have 70'erne tilbage, hvor jeg var dreng, hvor Danmark var fredeligt, og islam ikke havde nogen indflydelse i Danmark. What up? Man er som altid velkommen til at komme over, hvis man har nogle spørgsmål. Vi har en meget fin flyer, man kan modtage, hvor der står en masse bevismateriale på, omkring hvad islam handler om. Så hvis I vil dyrevelfærd, så skal islam ud af Danmark og deres modbydelige halalslagtninger. Jeg kan godt forstå. Jeg har også lige bundet vand. Og en cola på vej ud. Faktisk godt løgn. Nå, men hvad så? Kan I høre, kan I lide det, I hører derude, så del videoen for fanden. Så er vi fandme på igen. Og der er en besked fra, der står noget med nogle kammerater i Sverige. Hey, jeg er Sverige. Og Claus skriver sharia-svin. Godt skrevet. Godt skrevet. Og vi var jo som sagt til sådan en svinevalgsdemo før. Og Pelle Dragsted var der, og Rosen Francisca, og alle sammen. Og det var jo simpelthen så svært ikke at råbe fuck islam, men ja, det kriblede lidt over det hele.
Men venstrefløjen har selvfølgelig indtaget det der med dyrevelfærd. Det er som om, at man er lidt i undertal af højrefløjsmennesker i forbindelse med dyrevelfærd. Stemor. Den rigtige fjende i Danmark er ikke Putin. Det er heller ikke Donald Trump. Det er ikke Putin, der voldtager en 10-årig pige i en skov med en kniv for halsen. Det er heller ikke Donald Trump, der voldtager en 10-årig pige med en kniv for halsen. Det er heller ikke Putin eller Donald Trump, der gruppeoverfalder unge danske mænd og frarøver dem deres ejendele. Så sent som for et par dage siden var der en 15-årig, der blev overfaldet af 3 personer. Og når man skriver 3 personer eller en gruppe, så ved vi alle sammen godt, hvem det er, vi taler om. Så den rigtige fjende, den er i landet, og den har været her siden midten af 60'erne, og den hedder islam. Islam er langt farligere end Putin og Donald Trump. Så islam skal ud af Danmark. Jeg har ikke cigaretter. Ja, vi har ikke cigaretter. Can you give me one cigarette? No, we have no cigarettes. Yeah. Do you like Islam? I look like I'm like Islam. No, do you like Islam or do you, I agree I'm with... not here if I like Islam. You like Islam? No. No, me neither. Yes. Okay, I'm not here if I like Islam. okay. How come? How come you like Islam? No, he's not like Islam. Don't like Islam. I don't like. Oh, okay. Nice. Thank you for your support. I am Estonian. Yeah. Estonia is old. Yes. I am North Country. Baltic Country, North. Okay, He's Lithuania. My friend. yeah. Why I'm here if I like Islam? Yeah, Think little bit. yeah. Think. I think about it. Yeah. God gamle Dannebrog. Der er et yndigt land lidt endnu. Fuck Islam! Ja, godt sagt. Fuck Islam! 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 Godt sagt. That is nice. Thank you for Yeah. your support. Godt. course. Ja. Ja, så hvis det er det er dejligt. Jeg siger til det i kommentaren. Så har vi også skrevet fuck islam. Godt skrevet. Fuck ramadansvin. Det er ja, nogle gode kommentarer. Bare fortsæt med at gøre det, så sætter algoritmen i gang. Del også gerne videoen, så vi kan få budskabet ud. Hey, I go Ja, with my friend. ja. Maybe I come back. But Yeah, you're welcome. You want a fuck Islam sticker? What? Wait a minute. I got some fuck Islam sticker. fuck Islam! Fuck Islam! Oh. Yeah, for you, man. Thank you for the support. Thank you. Yeah, you're welcome. Brian Høj Larsen, skønt vejr. Enig. En forudsætning for at løse denne islamisering og denne befolkningsudskiftning. Det kræver, at vi kommer ud af visse konventioner, og vi kommer ud af EU. Men det kræver endnu mere noget mod. Mod af de danske politikere. Og mod af den danske mand, der skal til at vågne op og komme ind i kampen. Det er fint at tage på et sommerhus, og det er fint at tage på legepladsen. Men hvis denne udvikling fortsætter, så bliver det ikke sjovt at være dansker i Danmark. Så derfor, til den danske mand, I er nødt til at vise noget mod. Ellers bliver det ikke sjovt
for jeres børn og børnebørns fremtid. Så I må komme ind i kampen. Tiden er ved at rende ud. Islam får mere og mere indflydelse i Danmark. Og jo mere indflydelse islam får, jo sværere er det at få det smidt ud igen. Og vi er snart derhen, hvor vi kalder til en dansk intifada og kan opfordre til en revolution og en borgerkrig, for at dette skal kunne løse sig. Ja. Ja, interessant. Hej, jo, tak. Hej med dig. John? Ja, okay. Du har været på... Nå, er du ved at holde tale? Nej, jeg siger bare noget ind imellem der. Okay. Ikke sådan en lang tale, så bare lidt ind. Okay. Har du været aktivist i lang tid, eller hvad? Ja, altså, jeg har altid været interesseret i udlændingepolitik, lige siden jeg var sidste skoleår. Og du sikkert, at der skete en eller anden fodboldklub og skole. Sådan ville jeg aldrig være aktiv igen, og der var jeg ude og bygge meget sport. Så jeg skulle stemme og finde et eller andet stemme på, så gik jeg jo med i Strand. Ja. Og med det til valg. Og efterfølgende, indtil de gik op i hat og briller. Og så efter Strandkurskolen, hvor Strandkurs smuglede og folk stoppede og så videre. Ja. Der fortsatte vi så bare. Ja. Så har vi jo holdt et hav af dele over de sidste 5 år i hvert fald. Ja. Mange alle mulige steder. Hvor mange er med i livestreamen nu? Lige nu, der er kun 16 på, så... 16 på. Ja. Vi er de samme få mennesker, der står herude. Ikke? Og jeg har kollegaer, der er fuldstændig enige med mig. Hvad arbejder du med? Jeg er skraldemand. Ja. Inden jeg blev skraldemand. Altså, mit arbejdsliv har været delt op i 2 områder. Fra det ud af 10. klasse, der var det entreprenørfirma i små 20 år. Vi lavede entreprenørarbejde. Og så har jeg været skraldemand de sidste snart 20 år. Ja. Men det er det, jeg siger, når mine kollegaer, så mange af mine kollegaer er men altså, så må der med ud. Men der er godt bange. Det der med at stå offentligt og sige, at islam, både med hensyn til arbejdsplads, og så stopper det. Du kan jo også se, hvis du ser altså alle de her mennesker, vi kender, der skriver indsættelser, og det hedder alle instrumenter, og nu er du selv også advokater, og det er alle de her også kontrakter, men de er jo enige med os og står over. Jeg kan jo nævne mange af dem, ikke? Men derfra så til at mobilisere noget, ligesom vi ser, hvor vi alle sammen går på gaden, det er jo min drøm. Jeg har spurgt Dansk Folkeparti, at vi ikke vil mobilisere demonstration. Vi har en medlemskab, så vi kan sende mail ud, så der kommer nogen, så kommer vi ikke. Så kan vi jo gå ligesom Men in Black ned gennem Århusvej. Det er jo det, jeg efterlyser, ikke? Men det er sindssygt svært. Det er jeg siger, nej, hvis vi mente, vi fik noget ud af det, så kunne vi gøre det. Sådan noget, ikke? Det er sådan noget islamkritikker, men med håndhandsbeskåret. Og det er det, vi er ikke nået dertil i Danmark, som vi ser nogle steder i Tyskland, England og Irland og til England, hvor millioner går, 100.000 går, tusindvis går og råber, skal nu vi ikke finde os i det. Der er bare ikke noget til, vi har det for godt, danskerne, ikke? Danskerne, det er sådan en folkefærd, vi passer bare os selv, ikke? Helst ikke bruger os ud for meget, ikke? Det er enormt svært, ikke? Ja. Det, som jeg har fundet ud af her på det sidste, det er, at der er ikke nogen, der har arbejdet med policy. Altså, eller sådan udvikling af udlændingepolitikken inden for Christiansborg i 10 år eller sådan noget nu, ikke? Der er de helt samme indvandringsregler over for Mellemøsten, som der er over for USA, og som der er over for Canada, som egentlig vestlige lande. Og det kræver jo sådan set ikke, at du behøver at sige sådan lidt, hey, der er et problem med islam eller noget. Det kræver bare, at du sådan kigger lidt på udlændingeloven. Altså gør det, at det er fuldstændig common sense. Jeg tror selv, Liberal Alliance er gået med til at sige sådan, at måske skulle man tage og kigge på det. Men altså, jeg kan få følelsen af, at hvis man fokuserer for meget kun på islam, så tænker man ikke på den befolkningsudskiftning, som der kommer, altså som bare som en effekt af, at der kommer mennesker fra andre kulturer. Og der er ikke nogen, der, altså fordi vores niveau er for lavt, fordi at vi ikke insisterer på at have en elite, at have politikere, der faktisk laver seriøs politik, der vil sådan stoppe befolkningsudskiftning. Fordi sådan, at hvis vi kun snakker om religion, og ikke snakker om, at der stadig vælter mennesker ind i landet hvert år, og hvor konventionerne ikke krævede det af os, jamen så kommer det til at fortsætte, fordi vi tager det ikke seriøst nok. Og vi synes, det er nok, hvis det er sådan, at man bare siger, hvis man bare er grov i munden, ikke? Jeg er lidt træt af det grimme engelske ord, og så det der sådan lidt. Fordi vi har et budskab, der bør være rundt af kærlighed, ikke? Vi har korset, og
og hjertets farver i vores flag og sådan noget. Det er det bør handle om for mig, ikke? Men Dannebrog er op. Ja. Hvor der er Gud bevarer Danmark. Gud bevarer Danmark, ja. Så er Dannebrog på, så er der en brandfart, der går der bare. Men det du siger der, jeg kan godt føle dig lidt. Men det er jo det, der er bare problemet. Det er, nu er jeg jo nået en alder, hvor jeg er fyldt 40 år. Ja. Og når jeg kan se, at der sker der sker intet. Der er jo fine taler i talerstol, der kommer der er ikke nogen parlamentarisk politik her. Så er jeg nået til på, så vi kan bare snakke om. Men det vilde er, at dem, der er parlamentarikere, de ikke laver en skid. Det eneste, de laver, er at brokke sig over islam, og brokke sig over folk, der er muslimer. Der er mange muslimer, der er gode mennesker. Altså sådan lidt. Men altså sådan, vi bliver udskiftet, fordi at der er en udlændingelov, der er indrettet til at give dem lov til at komme her. Ikke? Det er sindssygt. Og der er ingen af os, der tager problemet alvorligt nok ved at snakke seriøst om det. Det synes jeg er et kæmpe svigt. Altså jeg synes, vi gør alt, hvad vi kan for at tage det seriøst. Så står vi heller ikke herude og bruger vores fritid og økonomi på det og risikerer liv og lemmer. Vi tager det jo virkelig seriøst. Så jeg tager det meget seriøst. Altså jeg kunne stille på alt muligt andet. Ja. Altså jeg kunne have sagt, at jeg tager det meget seriøst. Det har jeg gjort de sidste 40 år. Men nu er jeg bare mere tid til det nu, hvor jeg ligesom ikke er Min store frygt, og det som jeg begynder at se nu, efter at jeg har arbejdet og lagt nogle timer i det her et stykke tid, det er, at der er ingen, der gider gøre sig umagen med at angribe det på en dannet måde, hvor der vil være en mulighed for at kunne få noget igennem parlamentarisk. At DF har ikke lavet en skid i mange år. Nu kommer der så ham, Allan Feldt. Jeg tror, jeg ender med at stemme på ham for DF nu her. Bøje også en charlatan. Ham stemmer jeg over på borgerligt. Det gør du. Du giver ham chancen. Ja. Altså, jeg er så skuffet over, hvordan han er. Han overholder ikke sine aftaler. Jeg synes ikke, han er en mand. Altså, men nu kan man sige, nu det her, hvis ikke vi får løst det her, så er alt andet lige meget dyrevelfærd med nogle meninger i børnehæng. You name it. Hvis vi ikke får løst det her, så er det altså ikke sjovt, når man er 60, 40, 30, 40 år, når man engang er blevet voldtaget. Nej, men jeg er jo helt enig. Så det skal løses først, inden vi kan tage fat på alt det andet. Fordi alt det andet er fuldstændig ligegyldigt. Hvis islam først kommer til at dominere her, og vi ligesom nede i Libanon ser, nu sidder der 60% muslimer og kun 40% af deres parlament dernede, ikke? Og forhen var det jo rent kristen i Libanon. Hvis vi først ender der, ikke, så bliver det totalt forandret af Danmark. Man slet ikke kunne genkende sig, at vi sidder og taler om alle mulige ting og sager, og folk går op i deres selvfølgelig dagligdag, og jeg vil gerne have en pædagog mere i institutionen, og de gamle og sådan noget. Alt det der bliver fuldstændig ligegyldigt. Jamen, jeg er enig. Så alt andet kan være lige meget, så vi står og taler om alle mulige. Den der pulsvogn kan sikkert ikke engang være der mere. Altså hvis de får magten. Altså de er jo allerede tvunget væk fra Brøndshøj Torv og sådan noget på grund af vold og sådan noget. Altså bare sådan nogle små ting, der vi bliver totalt forandret. Vi er jo allerede forandret nu. Du kan jo se, den ene efter den anden nu er ude med Eid Mubarak. Fordi nu er der også penge, vi sparer. Der er penge, vi sparer. Det er lige Ismariet, det er Føtex, det er Bilka, det er vores politikere. FCK, alle er ude. Eid Mubarak, hvor vi ønsker det ene eller andet. Altså 4 dage før jul står de kræfterne hen med deres recitation foran vores udtag. Der var vi faktisk opfanget. Det, jeg synes, der er det store problem, og vores sådan store svaghed, det er også sådan lidt. For eksempel så var der Generation Identitær såkaldte hjemsendelsesudspil. Og så noget af det, de har i hjemsendelsesudspil, altså jeg synes, den er lige til at dumpe, den der. Det, som de har i hjemsendelsesudspillet, det er, at der skal være forbud mod minareter. Det er jo sådan, at jeg lige, altså sådan lidt fint nok, altså man kan godt forbyde minareter. Men det eneste grund til, at der kommer minareter i Danmark, det er jo fordi, der er muslimer her. Ja, enig. Det er jo så det er sådan lidt, okay, så I vil angribe alle sådan symbolerne på det. Nå, det er jo det samme halalmærker, altså, hvor folk snakker om halalmærker. Skulle vi sende dem hjem, og så se, om der er brug for det bagefter? Ja. Altså, men altså sådan lidt, reglerne er lavet sådan, så der stadig er tilvandring fra mellemøstlige lande, og så snakker højrefløjen, som prøver at lade som om, at de har taget det her alvorligt. Vi snakker om minareter, mens at udlændingeloven giver lov til, at de kan vandre ind her. Altså det er jo bare, det er så kæmpemæssigt et svigt. Altså nu hørte jeg mødte folketingsmedlem fra Venstre i går. De siger sådan lidt, når Liberal Alliance, DF og de andre, der er ikke nogen, der agerer opposition nu her. Og det er fordi, at vi har accepteret, folk derude i græsrodsbevægelsen har accepteret, at have folketingsmedlemmer, der ikke laver en skid, som ikke tager det alvorligt, og faktisk er ude på at lave et parlamentarisk arbejde, du kunne have gjort en forskel. Det er jo. De laver ikke en fucking fordi skid. Nej. Politikere i dag, ikke? De er der jo ikke ideologiske årsager. Der kan godt være en eller to måske. Men de er der jo, fordi det er et job og det er en karriere. De skal også have brug for at betale husleje og så videre. Så vil investere i aktier, sommer, fast ejendom og så videre. Der er jo ikke nogen af dem, der mangler. Så
de skal heller ikke de skal heller ikke overstået for meget. De har jo fedt liv, og det er deres levevej nu. Vi mangler jo nogle ideologiske årsager, der er ligeglade med at sige, jeg er ligeglad med den bøgbane. Jeg vil give mig den. Jeg vil redde Danmark. Jeg vil gøre noget godt for danskerne. Fuldstændig lige. Det er det, jeg har gjort. Ikke? Jeg har brugt for altså sådan lidt energi for sådan 200.000 for at prøve at tage ansvar for udlændingepolitikken. Ja. Det jeg så finder ud af, det er, at der er ingen, der har lavet en skid i 5-10 år. Ikke? Det er også et af mine argumenter, vi har snakket om det her tidligere i dag også. Altså, hvis nu Borgernes Parti ikke var der, så kunne jeg jo kun stemme DF, hvis jeg bare skal stemme på nogen. Bøje, please lad være med at stemme på Bøje. Please. Altså nu har jeg arbejdet med. Nu stemmer jeg jo ikke personligt på ham, jeg stemmer jo på tidens politik. Og jeg mener bare, det er meget det, som jeg har lavet, men han kommer ikke til at være den, der kan gennemføre den politik. Fordi de rykker mere seriøst på det, vil jeg sige. DF rykker mere seriøst på den Bøje gør. Please lad være med at stemme på Bøje. Men du ved også godt, der er langt fra svar. Altså han er ingen mand. Altså. Der er ikke noget på menukortet til mig, vil jeg sige. Er det hvad for noget? Der er slet ikke noget på menukortet til mig den her gang. Jeg ved ikke, jeg synes det er fuldstændig håbløst. DF har gået til valg på, at demografisk, så skal der være nettoudvandring af muslimer. Og de netop har begyndt at få fokus på, at vi skal have landebaseret differentiering af indvandringsreglerne. Det er min politik, som de endelig har bøjet knæet overfor. Men vi er enige om... Efter at de i lang tid sådan lidt, så har jeg så fundet ud af, at det er generation identitærs ret lapsede, dårlige arbejde, som er blevet til DF's politik, og det fordi, at DF ikke selv har lavet policyudvikling. Okay. Men vi er enige om... Jeg har talt med tidligere kampagneledere inden for DF, og han siger sådan lidt, det er ikke et politisk parti, det er bare en lille kommunikationsafdeling. Ja. Det er jo sindssygt. Det betyder, at vi i hele Danmark, og alle dem, som der engagerer sig, og sådan tror, at vi har nogen, der kan lede den her indsats, der er ingen af dem, der har lavet en skid arbejde. Og så siger vi, vi stemmer på nogen, fordi vi tror, at de vil gøre et eller andet, en reel indsats. De gør ikke noget. Men vi er enige om, det er sindssygt. Vi er enige om, Dansk Folkeparti får ikke 90 mandater. Det kommer aldrig til at ske. Og derfor så skal de skubbe løsninger frem, som der kan begynde at skabe et flertal inde i Folketinget. Vi kan jo se en mand som Lars Løkke, hvor han førhen var lidt med sammen med DF og lidt stramning og sådan noget, så han er jo gået fuldstændig ordentligt på. Så der er jo ikke noget, der tyder på, at DF har kunne præge ham til at være endnu mere stram på udlændingepolitikken. Og det vil sige, at vi må også bare erkende, og det er derfor, jeg står sådan og siger ting som det er, fordi vi må erkende sådan her. Hvis der ikke kommer en borgerkrig i Danmark, der er ikke nogen politisk løsning på det her. Der er ingen, der er villige til at sige det. Stort set hele Folketinget er få, men det snakker lidt om det nu. Men ellers så vil de jo ikke ud af konventioner. Men Frederiksen vil ikke ud af konventioner, nu er ud af EU, der blokerer totalt for hjemsendelser. Gang på gang overruler de jo vores lovgivning, når en dommerstømme viser ikke ud, ikke? Og det er en forudsætning at sige, når alle de der ting, de er mile langt fra alle de der ting, kan lade sig gøre, at vi kan begynde at hjemsende folk. Så er der nødt til at starte en borgerkrig. Der er nødt til, som vi ser i England, at så mange englændere begynder at gå på gaden og sige, nu er nok, og vi er villige til at gå i kamp for det land her. Det er det, der skal til. Men som jeg sagde tidligere i vores samtale, danskerne har det pisse godt, og de vil ikke møde noget, og de tror stadig, det er Morten Korch, men de skal nok gå alle sammen, og islam kommer nok ikke til at overtage. Vi lever med de der overfald hver dagligt, og små piger, der bliver voldtaget. Vi lever med det, vi lukker øjnene for det. Der skal en borgerkrig. Vi skal gå 10.000, 20.000, 30.000 herude for at råbe politikerne op og sige, nu kan vi simpelthen ikke mere. Og hvis ikke snart finder ud af noget, så tager vi kraften med loven sammen i egen vold, for nu vil vi ikke islamisere os mere, og vi vil ikke udskifte som befolkning i Danmark og danskernes land, og vi har noget lille pænt i orden, og det nok. Det skal der til. Der skal ikke noget rygende fis. Om 10 år kan vi stå der og sige noget det samme. Vi er kun blevet mere islamiseret, og der er ikke sket en rygende fis fra politisk side af. De er jo ikke villige til det, det kan du sikre ikke. Nu er der valgkamp, så er der jo ikke den ene eller den anden, der ikke kan være stram nok. Lige så snart mandaterne er fordelt, så bliver det fuldstændig igen til næste valg. Fuldstændig. Som vi har set, valg på valg. Det som jeg synes, der man kan supplere, man kan sige ja, det har været tilfældet indtil videre. Men den politiske midte er virkelig begyndt at flytte sig også. At de har rykket sig enormt meget nu her. Danmark har jo faktisk, og med Socialdemokratiet, har de gået forrest i forhold til at samle en konsensus for en ny fortolkning af menneskerettighedskonventionen. Det synes jeg faktisk er benhamrende seriøst arbejde, det de har lavet der. Altså at samle et nyt flertal, der kan sige sådan lidt, at de der dommer, de skal i hvert fald ikke prøve at sige, at vi ikke må udvise, hvis nogen er blevet dømt for alvorlig kriminalitet. Det har muligheden for at kunne gøre noget, ikke? Men du kan jo se. Altså sådan lidt, fordi hvis det er sådan, at der er nogen, der er blevet... Det som den nye regel, som de lægger ud til, så der skal være en regel, det er et kæmpe nybrud, der er i... Altså,
i hele Europa, hvor det er, at den danske regering, der prøver at gå helt forrest i forhold til at tage et opgør med den måde, sådan en ret udemokratisk måde, at udlændingepolitikken er blevet udviklet. Jeg er jo bare et helt andet sted, fordi når en somalier, som har modtaget 10-årige piger, så højst sandsynligt også, han har stået 77 år, og han er blevet tildelt et statsborgerskab, og når han ikke bliver udvist, så siger man, så er jeg ligeglad med, om der sidder nogen nede i europæiske mennesker, der står til at sige, det må han ikke, og han er dansk statsborger. Altså, jeg er jo helt andet sted. Jeg mener bare, at han skal tage sig Ja, selvfølgelig. Jeg er lige, prøv at det her for mig drejer det her så ikke om hans politik. Det er jo sikkerhedspolitik. Jeg kan ikke have, at flere 10-årige piger bliver voldtaget, når han engang kommer ud igen, eller bliver slået ihjel. Vi har jo lige allerede de seneste dage 15 år, de har overført nogle grupper for stof. Vi har allerede nu et kæmpe finder hjemme på Kabar, og det fortsætter hver eneste dag. Og men altså alt det der, vi er enige om, sikkerhedspolitik. men hvad er din strategi for at nå det frem, ikke? Altså, det skal jeg fortælle Det skal jeg fortælle. Først så gør det alt forbudt i Danmark. Du må slet ikke praktisere islam. Vi kan ikke forhindre dig hjemme på hjemme. Du lukker samtlige friskoler, ikke noget ramadanlys, ikke nogen måske er noget som helst. Og hvad så når højesteret siger, at det strider mod grundloven? Jeg siger, at det er jo retspolitik. Vi er ikke fri for det. Så du vil suspendere grundloven? Nej, det vil jeg ikke. Men jeg ved, men altså grundloven, vi er også modstandsfolket, vi er også noget grundloven, der bliver fælles. Det er man da nødt til. Så er grundloven jo lige pludselig at spille sådan en ren overlevelse. Men så vil jeg gøre det, så vil jeg satse på, at så er det en, der siger, at vi kan ikke praktisere islam. Det vil sige, vi må... Vil I snakke? Ja, vi bare høre, om det var okay, om vi godt måtte... Ja, kom bare. Jonathan. Nej. Malte, så vil de... Så vil nogen sige, at jeg må finde et andet sted, hvor de praktiserer det rigtigt. Skal vi høre, hvad de unge mænd siger? Jeg tror egentlig, altså vi er på studietur her fra Fredericia. Vi vil bare høre sådan lidt om, hvad der skete. Altså det her, det er jo Patrioterne går live. Jeg er gæstevært i dag her. Jeg er kommet og kapret udsendelsen. Og seertallet er steget. Er det det, hvor mange er med? Ej, nu er vi 21. Okay. Så det er et kæmpemæssigt live-publikum på 21 her. Ja. Patrioterne går live er en aktivistgruppe. Var det fra modbygget? Du kunne ikke tåle at se virkeligheden? Sandheden? Det kunne ikke tåle at se de billeder her. Det er en del af islam. Var det Frederik, eller hvad var det? Jonathan. Bare høre, altså, hvad er det, I står for? Jeg kender jo til de gode herrer her, men jeg er jo ikke en del af demonstrationen, som nu anmeldt. Jeg kom bare gående, og så tænker jeg, at jeg vil snakke her. Men altså, hvis jeg skal prøve at præsentere, hvad I står for, det er jo et meget sådan klart opgør med islam, som Patrioterne går live står for. Vi står her og debatterer det lidt. Jeg synes, at der skal være større fokus på at differentiere de indvandringsregler, der skal være over fordi sådan som det er lige nu, så hvis du er amerikaner eller fra Canada, eller hvis du er fra Iran eller Irak, det gør ikke nogen forskel, så er udlændingeloven helt ens. Så jeg synes, vi skulle ændre på integrationslovene og så videre. Er det hvad for noget? At kunne ændre på integrationslovene. Altså det er jo så det er udlændingeloven, der bestemmer, hvordan du kan få opholdstilladelse. Og så når du så først har fået opholdstilladelse inde i landet, jamen så er integration jo så et spørgsmål, der foregår derefter, ikke? Men altså det er jo så det er jo ændre i indvandringsreglerne. Fordi men det er der ingen på borgen, der har gjort. Selvom at DF har været i politik i mange år, og har gået og snakket om, islam er et stort problem, eller der er et stort problem i Mellemøsten, så har de ikke lagt sig i selen i forhold til at differentiere indvandring fra Mellemøsten. Fordi det, jeg har fundet ud af ved at have snakket med de tidligere kampagneledere inden for DF, det er, at de ikke går op i at sidde og udvikle politikken. Så de har lavet en masse ballade, men de har ikke sådan lavet arbejdet for at løse problemerne. Men ikke ændret så meget. Ja. Nu er de så begyndt, efter jeg har kritiseret dem et stykke tid, og begyndt at rette lidt mere ind efter det. Nu har de gjort det til centrum i deres politik. Så det er derfor, at I skal passe jeres uddannelse. Yes. Lære at skrive, lære at formulere jer. Vi er alle sammen fra handelsskolen. I er fra handelsskolen. Alligevel. Uanset hvad. Altså det at formulere sig, kunne skrive osv. Det vil sige, at jeg er i stand til at kunne overtrumfe hvad selv dem, der sidder inde på Christiansborg, eller herinde, hvad de sidder og laver, hvis det er, I applicerer jer. Hvis det er sådan, I gør jer umage i forhold til at formulere jer og forstå verden,
får I muligheden for at kunne påvirke den på en god måde. Men når vi står her, altså nu er han ikke en del af os, men deler jo langt eller meget. Vi er alle sammen brødre i Krist. Ja. Så når vi står her, så er det ene alene, vi står her og prøver at fortælle danskerne, hvor vi ikke må islam, og folk fra MENAPT-landene, altså muslimer og påvirker det danske samfund, og også ude i Europa, og hvad islams dagsorden er. Vi har læst rigtig meget om islam. Jeg har talt med rigtig mange muslimer. Jeg har talt med undervisere. Er det noget, I har gjort i jeres mange år? Eller hvad? Ja, altså, det har interesseret mig faktisk lige siden jeg næsten var jeg sad her, da jeg gik i 9. og 10. klasse i skolen. Ikke? Så har jeg bare været mere aktiv i de sidste 5-6 år, hvor jeg har lidt mere tid nu, hvor jeg er nået en vis alder. Ikke? Så prøver vi at komme ud til sådan nogle som jer og alle mulige, også muslimer har talt med rigtig mange med, og prøver at fortælle, at islam gør altså ikke Danmark til et bedre land. Det gør faktisk ikke noget som helst ikke muslimsk land til et bedre land. Det ser vi også i vores Sverige, Tyskland, England. Kæmpe problemer derovre. Men får I lov til at for eksempel at snakke med dem om politikere og så videre? Ja, jeg har talt med Askib. Det er ikke alle, der tør komme herover, men vi har talt med ret mange. Altså, jeg havde en god samtale til Konstant med Lars Løkke for et par år siden. Jeg har snakket med Rasmus Jarlov. Nu har han ikke udlændinge og integrationsbeskæftigelsesprofessor mere. Jens Christian Lytten sidste år kom ned til Ramadan. Vi demonstrerede her, da de havde Ramadan med, og der kom han ned og var nysgerrig. Så vi har talt med forskellige politikere, også nogle fra Enhedslisten og Rasmus Stoklund var også henne på et tidspunkt og talte med, så der stod i rigsdagsrådet. Så vi får dem i tale. Jeg talte med Joachim B. Olsen, som var fra Liberal Alliance herinde til i oktober, da man tog året for de der terrorangrebet. Ja. Der menes de det ind på Rigsdagsplads. Der kom Joachim B. Olsen. Og det er meget vigtigt for os at få nogle kendte hen. Fordi når der er nogle kendte, der udtaler sig, så får det rigtig mange likes. Der er virkelig mange visninger på det. Ikke? For nu kan de genkende en person, så bliver det spændende. Ikke? Så det lykkes os, og det er jo også derfor, at vi står tit inde i Rigsdagsgården, altså til Folketingets åbning, i håb om, at vi kan få nogle politikere at tale. Men så er der en anden situation, det er jo, altså vi bryster os jo, at vi har så meget ytringsfrihed, ikke? Men de bryder sig ikke om sådan nogen som os, der står her. Så vi har jo fået et havsigt, som bruger for alverdens små, fordi vi prøver at lukke os ned. Men jeg tror faktisk, vi er nødt til at så skal I bare ringe til mig. Ja, det er også noget, der er flere over. Ja. Tak for samtalen. Tak fordi I kom forbi. Pas din uddannelse, Jonas. Ha' det godt. Ja. Nå ja, men så bare... du kan tage mit nummer, hvis du vil, så tror jeg også, at min kone, hun synes nok ikke, at jeg skal sådan stå og... Du har også givet godt stykke tid her. Anton Ærkerstrøm, han skriver, jeg er ked af, at Rasmus ikke længere er en del af Borgerligt Parti. Ja, jamen... Det kan man godt forstå. Eller hvad skal jeg sige? Er du folketingskandidat? Jeg er ikke jo, jeg prøvede at blive det, men... Kandidat? Nej. Men jeg kunne godt have tænkt mig at være det, men ikke den her omgang. Jeg prøver at stille op senere. Men jeg har prøvet at være arkitekt på meget af udlændingepolitikken. Så man kan sige, der er mange, der hænger på gadelygterne, som arbejder på noget af det, som jeg har prøvet at formulere. Jeg er advokat, så derfor så har jeg prøvet at sætte mig ned og så lave en rigtig plan. Ikke? Ja, men hvad mener du så? Siger du fuck islam? Det er ikke mig. Altså, jeg prøvede faktisk, jeg er kommet herhen, og så i al kærlighed prøvet sådan at... Når vi bruger fuck islam, det er jo ikke sige til, nej, det er for meget. Hvad er det, vi siger? Altså, verden er ved at blive sammen på grund af klimaforandringer. Der er krig. Det er så, jeg er ikke helt enig om de klima. Jeg er enig om klimaudfordringer. Jeg tror, der sker mere deroppe, at vi kan styre. Og hos Gud? Nej, i universet. Så jeg tror også, specielt tror jeg, specielt tror jeg faktisk, solen, den afgør meget af klimaet. Der er ikke nogen fisk i vandet. Verdenshavet er fuldstændig forurenet. Ja. Er det også på herre? Og ved du hvorfor? Det er også på herre. Fordi vi åbner for det. Der skal preservativ ud til min andre. Så vi bliver færre mennesker. Vi er enige om, det er mennesker, der ødelægger jordkloden. Så skal vi også have færre mennesker. Hvordan bliver vi det? Det er, at vi sætter preservativer ned til de varme lande, så løser vi klimakrisen. Så er det igen for islam. Nej, det er jo ikke bare noget, du spørger om det klima. Du sagde klima, så er jeg ikke ked sammen for islam. For islam, det er fordi, vi er jo ikke islam. Du siger, at vi skal have kondomer til Afrika. Ja. Så er det jo igen... Ja, det er fordi, det er dem, der får flest børn. Var det heroppe, vi fik flest børn, så var det her kondomer. Det er det jo ikke. Det er jo dernede. Hvem er det, du repræsenterer? Vi er aktivistgrupper, der patrioterne går live. Og for forhåbentlig repræsenterer en del danskere. Så nej, det er fordi, kan du fortælle mig 2 gode ting i islam? Jeg synes, at alle religioner har sin berettigelse. Det er jo ikke et svar. Jeg spørger, om du kan nævne 2 gode ting i islam. Jamen, kan du lide barnebrud, eller pædofili, eller halalslagtning, hvis vi tager kristendommen, så har vi nogen, der tror os med djævlen og satan.
Jeg tror ikke, der er ret mange. Nu er jeg ateist, så det blander mig så meget. Det står der da i Men, Bibelen. ja, men jeg kan ikke, men det udgør bare ikke nogen fare for det danske samfund. Kristendom udgør ikke nogen fare. Jødedom udgør heller ikke nogen fare. Der er 7.000 jøder, de opfører sig ordentligt. Det eneste, der udgør en fare, en trussel, der overfalder og voldtager små piger, det er muslimer. Og nu bliver sigtet garanteret igen af politiet, fordi jeg siger det. Men det siger alle statistikker, det siger vores politikere. Peter Hummelgaard har jo været ude på et pressekonference. De har fundet ud af, at dem, der gruppeoverfalder, det er folk fra MENAPT-landene. Ja, det har vi stort sagt i årtier. Velkommen til virkelig verden. Det er fordi, han bliver generet af nogen i nogle af skolen. Og alle statistikker, Danmarks statistikker, alle undersøgelser, hvor der falder domme, der kan vi se, at folk fra MENAPT-landene, altså muslimer, er klart overrepræsenteret. Det ved alle efterhånden, men der er bare rigtig mange, der gør sådan lidt som dig, og bygknapper på. Det er ikke tale om. Det er meget simpelt at koncentrere sig om for islam, når hele jorden brænder. Der er krig overalt. Det kan hverken du, jeg eller nogen her påvirke, men jeg kan prøve at påvirke, hvad der sker i Danmark. Men at påvirke Putin og Trump og hvad der sker, altså geopolitisk, det har jeg ikke en jordisk chance for. Men jeg kan kunne give min stemme herude, så længe vi er ytringsfrihed, og så kan jeg prøve at gøre noget godt for Danmark og danskerne. Jeg kan ikke gøre så meget andet ude i verden, det kan du heller ikke. 95% af de indvandrere, der er i Danmark, de fungerer perfekt. De er advokater, de er læger, de er tandlæger, og de har kafeterier, og det var Søren. fungerer. Man kan lige sige til det. Du siger 95%, der er man ingen problemer med. Og så er der kun 5%, der er problemer med. Hvorfor kan vi så ikke løse problemet, så det kun er en lille gruppe, der er problemer med? Hvorfor kan vi så ikke løse problemet? Du siger det overensstræk. De alle sammen voldtager. Du siger, at det er ganske få, og det kan vi ikke løse. Ganske få mennesker, vi kunne bare tage dem og sætte dem i fængsel og sende dem hjem. Så var problemet løst. Fordi islam er ikke integreret, og islam bliver aldrig integreret, for ifølge islam må vi ikke lade dig integrere. Der er ikke noget, der hedder demokrati. Det er mennesker, ligesom alle andre. Nej, der er tak fordi du kom forbi. Det var sgu forfriskende. Hvor mange er der? Der er 20 nu. Er der stadig 20? Ja, det er forskelligt. Mennesker er ikke ens. Det er jo svult. Det er jo svult. Hvor skal man følge dig et eller andet sted? Ja, følg mig på Twitter. Okay. Jamen, ja, vi kunne snakke noget David. det er det ikke, altså. Ja. Det er jo ikke, fordi jeg vil brande mig selv. Jo, det vil jeg jo nu, når du lige kommer lige og gav et bidrag her. Nej, han mener det samme som os. Langt hen ad vejen. Det siger vi. Jamen, jeg er faktisk kommet herhen for hjælp, fordi jeg har sådan sympati for meget af motivationen, der ligger bag at komme med det der. Men det, som jeg prøvede også at sige i al venskabelighed, det var, at jeg tror ikke, at det er den rigtige tilgang. Og det var lidt det, jeg hørte dig sige. Men det, jeg måske godt kunne tænke mig at spørge dig om, det var, altså, fordi nu, der er ham forskeren Eske Willerslev. Ja. Kender du ham? Ja. Eller også er det René. Jeg kan aldrig kende forskel på dem, men de ligner hinanden meget. Det gør de. Og det er vist... og overvalg og alt. Man kan slet ikke forskel på det. Og det er jo nok det der genetik der, ikke? Ja. Noget af det, som en af dem siger, det er, at danskerne har været i Danmark i omkring 5.000 år. Ja. Ikke? Altså vores etniske gruppe, Kasperose, har været her i 5.000 år. Ja. Noget af det, som kong Frederik han har sagt i sin bog, det er også sådan lidt, jamen, vi har en karakter, også som et folkeslag. Vi indretter os på bestemte måder. Og hvis det er sådan, man fylder Danmark med andre folkeslag, end det, som man kan måle har været her i 5.000 år, så kommer det kommer til at føre til en eller anden form for tab af det, som folk opsøger, når de kommer til Danmark, for at møde den særlige måde, at danskere indretter et samfund på. Og altså selv bare arkitekturen og alle de skønne ting, som vi har i landet. Mange af de ting vil blive fortabt, hvis det er sådan, at der er alle mulige andre befolkningsgrupper, der kommer til. Så mit fokus, eller det, som jeg synes, der skal gøres, og jeg ved ikke, om du så det, men Politikken har været ude og snakke om, at allerede fra 2096 kunne danskere komme i mindretal i Danmark. Ja, og hvad så? Fordi alle dem, der bor her, 95%, de tror på demokratiet. De sidder i Folketinget. De tror på demokratiet. Og Det vil ikke være Danmark længere. Hvorfor vil det ikke det? Jamen, fordi Det er allerede forandret det. hvis du ser ud... Hvorfor flytter du så ikke til muslimsk land, hvis du er så glad for islam og muslimer? Nej, det er den totalt forkvaklede holdning. Der er der ikke noget land, der har sådan en regel og en lov, at man bare kan flytte til hvilket som helst land og bosætte sig der. Ja, nu er der jo nogle grænser rundt omkring i verden. Det kan man da også godt sige, men sådan er det bare ikke. Men har du nogensinde været i det sted, der hedder Bazar Vest ved Aarhus? Det er et fantastisk sted.
Jeg synes, det er fantastisk at rejse rundt i Egypten. Jeg var ude og spille fodbold med de der slumdrenge og sådan noget. De havde jo en oplevelse over, at de der høje danskere var kommet, min bror og jeg, og vi spillede på sådan en hullet mark med dem og sådan noget. Det var et autentisk møde mellem fremmede, ikke? Det kan man få, hvis man bare tager til Gellerupparken i Aarhus. Fordi de er forskellige, laver forskellige samfund. Så hvis det er sådan, at du samler befolkningsgrupper, og har mange af dem, jamen så kommer deres måde at leve på kommer til at herske der. Og det betyder, at det, som der er det særligt danske, vil forsvinde fra verden. Og det er en smuk ting, de ting, vi har bygget. Alle de ting med H.C. Andersen og Tivoli og alt det her, det vil forsvinde, hvis der vi udskifter danskerne. Det ville være så synd, hvis andre kulturer ikke kunne komme på indflydelse for os. Der er indiske restauranter, indiske restauranter. Vi har mange gode ting. Altså, det er jo håbløst, fordi... Jamen. Og det skal det være. Vi skal udvikle os. Vi skal se det udefra. Der har ikke været noget udvikling i islam i 1400 år. Du kan ikke ændre komma i Koranen. Nu er vi i Danmark. Du kan ikke reformere Koranen. Det er Guds ord. Du har slet ikke forstået noget i islam. Du kan gå ind og læse om islam, så vi kan fortsætte. Fordi du forstår, for at forstå mig, skal du også vide noget om islam. Og når du ikke ved noget om islam, og har læst om islam, hvad islam drejer sig om, det er en imperialistisk, koloniserende ideologi, der vil overtage hele verden. Det siger Erdogan. Gaddafi har stået for 10.000 mennesker og sagt, at de skal overbefolke Europa. De har stået offentligt og sagt, at de skal overbefolke Europa med barnefødsler. Om Danmark. Og det er du ligeglad med? Vi kan ikke isolere os. Vi skal hele tiden have impulser ude. Jamen bare ikke fra muslimske lande. Ikke for en verdensødelæggelsesideologi, der er voldelige. I det radikale venstre er de kommet så langt, og de er jo ikke, fordi de slet ikke har IQ eller noget som helst. Ikke? De siger, antallet betyder noget. Det er rigtigt. Den danskes vej til ros og magt er ude på det sortladende hav og være ude og sejle rundt og handle og være vikinger og sådan noget. Men hvis det er, du får for meget af det, hvis det er, du sletter den kerne, som er også det danske folk, så kommer du til at ødelægge det, som der har gjort det her sted så fantastisk at være, at folk kommer fra hele verden. Jeg tror, det var Marine Le Pens far, der har sagt det, noget i retning af, at forskellighed, det er lidt ligesom salt eller krydderier. Lidt af det gør det bedre, men hvis du får for meget af det, så ødelægger det maden. Og det tror jeg ikke, man kan komme udenom. Men man kan jo prøve at tale med indianerne i Amerika om det. Ja, hvad det har gjort at lukke en masse andre ind. Ja. Jeg synes, Hvorfor tror du så, det bliver bedre her? Ja. Jo, men altså det som... et helt nyt samfund af europæere, Amerika. Prøv at høre, må jeg lige give dig bare for sådan... Men altså, det er jo netop skræks... Du nævner det, fordi det er jo netop det skrækscenarie, du er bange for. Det er en total tab af kulturen, som vil komme alene som funktion af at demografisk... Det siger så skabt en ny kultur. Som hedder hvad? Det er jo den amerikanske kultur, den amerikanske drøm og alt det andet. Indianerne er jo sat på reservat. Det er jo ikke amerikansk kultur, jeg er nervøs for. Det er islamisk kultur. Andersen og Tivoli-kulturen. Her er de implementeret langt de fleste er velfordelt, det ved du også meget. Nej, Hej Poul Nyrup. For islam. Poul Nyrup, tak for islamiseringen. Tak for islamiseringen, Poul Nyrup. Det var venligt af dig. Kommer du over for stille, og må vi stille dig et par spørgsmål? Ja. Nej, det er bare ikke sige til dig. Det er ganske få. Ikke Poul Nyrup. Hvor man siger, hvis de stod mellem alle, Ja, det var fedt, du kiggede på. Det er en god debat, der kommer her. Jo, tak. Ja, der var et medie, der spurgte derude. Jamen, hvem spurgte de spurgte mig. Ja, det tror jeg sparker. Det må man... Det gør vi. Han er godt. Deres lov. Jeg vil afsted min kone, hun er så tålmodig med. Hvad hedder du? Irene Dagen, og jeg er tidligere okay. Er du? Ja, jeg har bare som advokat i 40 år. Hvad med hvad for? Det er det fine selskab, det vil jeg sige. Og fast ejendom og alt med fast ejendom. Ej, jeg synes bare, det var så fint, at du stod frem og engagerede dig. Det er jo også derfor, vi står på os. Ja. Men jeg vil bare lige sige, den undersøgelse, jeg bare lige nævne til det sidste, det var, at man spurgte 2.000 muslimer 2 spørgsmål. Man sagde, hvis du stod over for valget, grundloven eller sharia-loven, så ville 75% vælge. Hvor har du den undersøgelse henne? Men det er ikke huske, hvem det var, der lavede den. Den var offentliggjort alle steder. Fortæl mig, hvem du kan stadig gå ind og google den offentliggjort. Det er jo ikke, jeg står jo ikke bare og finder på et eller andet uden blå luft.
Men samtidig med det, så spurgte man også, mener man, at det skal være strafbart at kritisere islam? Og der sagde 75% muslimer i Danmark, at det skal være strafbart, hvis du kritiserer deres. Du ved godt, de eneste, der overfor er muslimer. Jamen, du går hjem og googler, så kommer de frem alle de undersøgelser. Du kan google på YouTube eller så kommer YouTube? Ja, der kan du finde dem. Jamen, det er jo videoer og undersøgelser, der ligger der jo. Ja. Jamen, der ligger jo. Du kan også gå ind med politikers taler, hvor de siger, at vi har en undersøgelse her, og så snakker de om den og sådan noget, ikke? Og det er jo Danmarks Statistik, der tit kommer med alle de her ting, ikke? Men det, kender du nogle andre religioner og ideologier, som vil slå ihjel, fordi du kritiserer dem? Kender du andre end muslimer, der vil gøre det? Jeg kender det flere. Jeg kender ikke buddhister, eller jøder, eller hinduister. Kommunismen. Har de slået nogen ihjel i Danmark? Nej, de har slået nogen ihjel der. Ja, hvis du går helt tilbage til Stalin og alt det, det ved jeg godt. Jeg har heller ikke fået kommunisme. Det er også en ideologi, der er forfærdelig. Men nu taler jeg kommunismen, nu taler islam som religion. Du kan kritisere buddhisme, jødedommen, kristendommen. Du bliver ikke overfaldet, fordi det er din ytringsfrihed. Men hvis du kritiserer islam, der er en skolelærer, der bliver, bare fordi han underviser ytringsfrihed, så bliver han hovedskåret af halsen på ham nede i Frankrig. Der er hav af julemarkeder, der bliver angrebet. Vores politikere skal have vagter på, hvis de kritiserer islam, når de er færdige i Danmark. Vores jøder skal have 24 timers overvågning med maskinpistoler. Vores julemarked. Ved du? Fuck Netanyahu. Hvad så? Fuck ham. Kan du da godt kritisere? Det er demokrati jo. Ja, det er lige sagt. Ja, jamen det bliver jo streamet ud. Altså, der er store Netanyahu. demonstrationer i Israel, fordi de så det kan man da har godt. stoppet krig mod Hamas. Og det er jo lovlige demonstrationer. Israel er jo demokrati jo. Hvorfor kan de så ikke slippe af med deres leder? Ja, de stemmer jo ligesom vi stemmer. Hvorfor kan vi ikke slippe af med Mette Frederiksen? Nej, det skal vi stemmer i jo hvert også. fald ikke, fordi tænk gang, hvis de færdige partier, de kommer. Jamen så lad os da endelig få dræbt nogle flere mink og sådan noget, og få sprøjtet noget giftige folk, for giftige folk. Med de mink der. Hun har startet minkavl op igen, mand. Så dum er hun. Med dyrplageri. Det er et fuldstændig dyrplageri. Ja, og hun har startet op igen. Det var så fint, at de alle sammen besluttede. Jeg forsøger snart, de skulle for det kommer i liv. Ja. Men hun har skulle starte det op igen. Og ved du hvad endnu værre? De fleste europæiske lande har forbudt minkavl. Men ved du hvad hun vil? Hun vil søge dispensation til at fortsætte det i Danmark. Ja, det er jo fordi, at de er i lommen på fødevareerhverv. Jamen det er da fuldstændig vanvittigt. Ja. Når man først har slået det ned, ikke? Verden er gal, det kan vi blive enige om. Fuldstændig. Men fuck islam. Ja, tak for støtten. Det vil jeg have sagt, jo. Tak for støtten. Vi vil så lige, for din skyld, så vil vi lige spille lidt her. Vi vil lige prøve at se, om vi kan få gang i den der. Nå, jamen, det var sgu da interessant. Poul Nyrup og Rasmus Munch Søndergaard, det var sgu da... Ja, det er fint. Ja, det var synd, vi ikke får Poul Nyrup over. Ja. Fuck Islam. Fuck Islam. Fuck Islam. You can stick your Palestine up your ass. You can stick your Palestine up your ass. You can stick your Palestine. You can stick your Palestine. You can stick your Palestine up your ass. You can stick your fucking Allah up your ass. You can stick your fucking Allah up your ass. You can stick your fucking Allah. You can stick your fucking Allah. You can stick your fucking Allah up your ass. Nu ser jeg for hende. Der var en, der alligevel... Nå. Ja. Prøv at tænke, en kvinde i den alder, der har levet så længe, kan stå og sige, at der skal være plads til alle i Danmark, og alle kan bare bosætte sig i Danmark. Altså, hvordan fanden vil hun opretholde et velfærdssamfund, hvis vi bliver ved med at få folk ind fra MENAP-landene, der ender på overførselsindkomster? Det kommer til at splitte fuldstændig hele samfundet ad. Ja. Der er jo ikke en dag, hvor man næsten ikke diskuterer, hvordan får vi flere i arbejde på overførselsindkomster, de er overrepræsenteret førtidspension osv. Og så er hun sådan en kvinde, der er bundhamrende liv, der bare står og tror, at det hele er Morten Koch. What? No, I'm atheist. So they want to kill me, you know. Islam, Muslims want to kill me, you know. It's forbidden to be an atheist, you know, to be a kafir, you know. You know that? Are you atheist too, or religious? No, I'm Islam. Islam, no, yeah, no. Yeah, but I don't kill people. No, but you know in the Sharia law, if you go to be an apostate, that you don't want to be a Muslim, it's you know, you have to be dead, you have to be killed, like homosexuals should be killed too. And if you are a kafir, you know, and you don't a believer, not non-believer, then you have to be killed. Until now, it's not God. No, but it's different. But I have spoken with lots of Muslims and you know, people who teach other Muslims, young Muslims, children. If you don't like Palestine, it's different. I have nothing against Palestine, but of course I support everybody who is against Islam.
most of all in Denmark. You know, I can't do anything much about what's happening in the world. Neither can you. But I can try to make Denmark a better place to live. And in the last 60 years, we have seen more Muslims, and Denmark is become Islamicized, you know, become a Muslim country. Like Turkey was a Christian before. Now it's have around 8 Mubarak, and you make provocations. Yes, but you know why? 4 days before Christmas, the 20th of December, we have a big Christmas tree here. Muslims come here with 4 big microphones, and they read out from the Quran, very loud, you can hear streets away before Christmas tree, 4 days before Christmas, and say fuck Christmas. We were inside here and make it's not good. It's not good. It's not good. So, Just peace. But we can see that Islam has more and more influence in the Danish society, and that we don't like that. Where are you from? Which country? Ukraine? Yeah. And you are a Muslim from Ukraine? Yeah. How come you are in Denmark? Are you refugees or what? My father. Your father live here? No, my father is Muslim. Yeah. But why have you decided to live in Denmark as a Muslim? Why not in a Muslim country? Huh? Turist. No, tourist. No, you're a tourist. No, I thought you live here. I thought you live here in Denmark. No, okay, no. Well, as a tourist, okay. Yeah. Yes. Bye. En turist fra Ukraine. En muslimsk turist fra Turist fra Ukraine, man. Altså, skulle han ikke slås for Ukraine? Han er i sin bedste alder. Skulle han ikke over at slås for sin hjemland Ukraine? Der kan vi jo se igen, muslimer gider jo ikke at slås for vores land. Nej. Det gider de jo ikke jo. Hvad? Så finder de en undskyldning eller militærnægter. Gider sgu da ikke at slås for os danskere. Det kan vi jo se jo. Ja. Hvad? Det ser noget farvet ud, dem derovre på bænken derovre. Nå, vi fik lidt samtale ud af det. Ja, det var sgu da meget sjovt. 22, vi har lidt tid nu. Ja, det har været meget spændende. Ja. Ja. Hvad siger du derude? Kan I lide det? Så del videoen og send en Dannebrogsflag for satan. Hvad så? Er det mere megafon, eller hvad fanden gør vi? Så kan vi lige sige, at John, der er også et MobilePay-nummer. Skal vi ikke lige få lidt med? Altså, og der var noget, du skulle sige tak til nogen. Jeg vil faktisk lige sige, at efter de 2 sidste demoer, vi holdte, altså da vi var hen den 20. og lavede moddemonstration til det der koranrecitation, og så til slå Muhammed af Tønden inden for den blå røde plads på Nørrebro, der har vi fået lidt donationer, og det skal I have rigtig mange tak for jer, der har doneret, fordi det er meget, meget afgørende, der er altid udgifter forbundet med det her. Blandt andet kan Philip blive filmet på den her trækvogn, vi har der. Førhen, der har vi jo gået og slæbt det med armene, og det har været et helvede, når vi skulle gå langt. Nu har vi fået mulighed for at investere i sådan en, så vi kan trække alle tingene, så det er lidt mere lempeligt for os. Så tak til alle jer, der har doneret de sidste 2 gange, og hvis det er, at man har en skilling i overskud, så hedder MobilePay-nummeret 55 69 UF. 55 69 UF. Fordi det koster jo både med brændstof og parkeringsafgift og alt muligt, så men tak til jer, der gav sidst til det i hvert fald. Ja, Claus, har du ikke skrevet MobilePay-nummer forkert? Du har skrevet UF først. 55 69 UF. Ja, det må du lige slette en gang, Claus. Jeg kan slette den for dig, hvis det er her. Slet kommentar. Sådan der. Du kan lige prøve at skrive den igen, hvis det er. Den er væk nu, den anden besked. Skal jeg sige noget, eller hvad? Nej. Jamen, det var du skal bare fyre den af. Så tak for Dannebrogsflagene i kommentarfeltet. Det kan vi lide. Hvis I spørger os, så er Muhammed det værste menneske, der nogensinde har eksisteret. Han var pædofil. Han gennemførte 95 krige. Han voldtog kvinder og tog dem som sexslaver. Og slog en masse mennesker ihjel. Og det kan alle gå ind og læse. Det er ikke noget, jeg står og finder på. Det kan man selv finde frem til. Det siger historikere også. Man har indført en koranlov for at beskytte muslimer og islam. For at smøre islam, så har man indført en koranlov. Og jeg kan fortælle jer, at i Sverige, i Norge, i Holland, der kan man uden problemer stadig brænde en koran, fordi de står vagt om ytringsfriheden. Men det er jo nok sådan, hvis man spørger de 3, der sidder i regeringen, partiformændene,
hvem fandt på at indføre en koranlov? Så er det nok ligesom stor bededag, så er der ikke nogen af dem, der kan huske noget lige pludselig. Og vi kan ikke have folk til at regere landet, der ikke kan huske, hvem der indførte stor bededag. Det vil ingen kendes ved nu. Det er jo mærkeligt, at man tager en befolkningsgruppe ind i Danmark. Og når de så er kommet ind, og her tænker jeg selvfølgelig på muslimer, så er man så bange for dem, at man skal terrorsikre imod dem. Christiansborg er terrorsikret for 22 millioner. Alle vores julemarkeder er terrorsikret med store betonklodser. Vores jøder har 24 timers overvågning med militærfolk med maskinpistoler. Og det giver jo ingen mening, at man importerer nogle mennesker for så at frygte dem, når de kommer ind. Hvis man bare er lidt kendt, nu tænker jeg på politikere, det kan være journalister, hvis man er islamkritiker, så er man nødt til at skabe PET-folk vagter til at passe på en, når man går rundt i Danmark. Og derfor så giver det ingen mening, at man bliver ved med at tage folk ind fra MENAP-landene. Vi er nødt til at skal have massive hjemsendelser, så vi kan bevare et Danmark, der er harmonisk, og vi kan leve i fred og ro, og vi skal ikke være bange for gruppeoverfald, vi skal ikke være bange for voldtægter, som folk fra MENAP-landene er klart overrepræsenteret i. Og os, der står her, vi anerkender simpelthen ikke islam som et trossamfund. Det er en voldelig verdensødelæggelsesideologi, som har et formål, og det er at kolonisere hele verden og indføre islam. Og det skal vi forhindre. Vi gider ikke mere, men vi kan ikke klare det alene. Vi skal have vækket vores politikere, og derfor må vi appellere til den danske mand, han vågner op. Og vi appellerer til, at når I skal overstemme på tirsdag, så skal I stemme på enten Borgernes Parti eller Dansk Folkeparti. Det er de eneste islamkritiske partier, og det er der, I skal sætte jeres kryds, hvis I elsker Danmark, hvis I elsker jeres børn og børnebørn. Og jeg kan sige, som Viktor Orbán også har sagt, muslimer, migranter, det har ikke noget med flygtninge at gøre. Det er en invasion. Det er simpelthen det, der står i deres skriftlige grundlag, at en god muslim skal tage ud til ikke-muslimske lande, og så skal han udføre sin jihad, der betyder stræbelse. Han skal desværre ind i de ikke-muslimske lande, og så skal han indføre så meget islam som overhovedet muligt. Derfor ser vi også kønsopdelte svømmehaller, bederum, ramadanlys, ramadanmiddag, og de ligger og beder herinde med røven i vejret på rådhuspladsen. Vi har koranrecitation 4 dage før juleaften, og det skal vi til livs. Det er en invasion. Vi er i krig med islam. Europa er i krig med islam. Og derfor skal den europæiske befolkning vågne op. Der var en i bilen, der vinkede til os. Ja, der var gået en bil, han var glad for at se os. Der var også John, der fået på fan over på bænken over os. Team Abdallah. Så det var godt nok. God tale, John. Enig. I øjeblikket diskuterer vi også folkeskolen. Da jeg gik i skole i 70'erne og i starten af 80'erne, der havde jeg en fantastisk lærerinde. Hun styrede vores klasse 23, 24, 25 elever uden problemer. I dag skal der fandme være flere lærere, end der er elever. Så der er to ting i det her. Hvad er det, der gør, at så mange skoleelever får skoleværing, der ikke trives? Det er fordi, vi har politikere, der kun tænker på at vækste og flere penge og rave til sig. Man er nødt til at sætte sig ned og sige, hvorfor er der så mange unge mennesker, der falder fra i det her samfund? Og finde ud af det, for det kan jo ikke være rigtigt. Der er diagnoser snart alle steder. Bare man skiller sig lidt ud, så får man en diagnose. Da jeg gik i skole, der havde man altid en i klassen, der blev kaldt en rastdreng, og så var det det. Siden vores folkeskoler har så store problemer. Det kan
Ja. Kunne I lide det? Kunne I lide det? Fuck islam! Så fik du dem til at gå, John. Det var godt gået. Når Hizb ut-Tahrir de deler stemme, eller de tager rundt og deler sædler ud, at muslimerne skal ikke tage over stemme til valget, fordi det er haram, det er imod islams lov at stemme. Ifølge islam er der ikke noget, der hedder demokrati. Der er kun islam og sharia-lov, der tæller. Så står vores politikere i kø. Ej, hvor er det forfærdeligt, Hizb ut-Tahrir. Hvordan kan de finde på det, og hvad laver de i Danmark? Ja, I har selv inviteret dem ind. I har ikke engang forbudt dem, og jeg mener heller ikke, de skal være forbudt. Hizb ut-Tahrir skal også have lov til at ytre sig. Fordi vi kæmper også rigtig meget for ytringsfriheden. Nu ser vi, at den blev indskrænket med en koranlov for at plise og smøre muslimerne. Men det er jo lidt komisk, at de samme mennesker, de har inviteret ind i landet, dem står de og beklager sig over bagefter. Jeg har set nogle Facebook-opslag med Rasmus Stoklund, vores udlænding- og integrationsminister. Ej, vi har aldrig udvist så mange som nu. Det jeg bare glemmer at fortælle, det er, at han har udvist en svensker, der har stjålet whisky, og en rumæner, der har stjålet cykel. Lad os få nogle tal på, hvor mange mennesker fra MENAP-landene, der er sendt hjem. Dyb kriminelle bandemedlemmer. En somalier, der kaster et spædbarn ud fra 7. etage, bliver ikke udvist. Så dem, han snakker om Rasmus Stoklund, det er europæere, han har udvist. Det er ikke muslimer, han har udvist. Og nu er det sådan, at det er folk fra MENAP-landene, der udgør den store fare for Danmark. Men det er let nok at udvise rumænere, svensker, en tysker, der er etnisk. Men der er stort set ikke nogen fra MENAP-landene, der bliver udvist, uanset hvor alvorlig en kriminalitet bliver begået. Fuck islam! Vi vil have svinevand. Nej, tak til sharia-svin fra Claus Sine Svendsen. Tak for den. Skriv gerne nogle kommentarer. Vi kan jo tage dem lidt i opløbet her. Mærkeligt, der ikke er ballademager. Der er kun også. Jamen, det er faktisk utroligt, for der er ikke noget politi. Så det er faktisk gået utroligt godt i dag, John. Synes du ikke, at der er ikke noget politi? Og... Det er fordi, de har så meget respekt for os nu. Ja. De tør simpelthen ikke komme over og angribe os. Nej, han fik også, Martin han lavede jo den israelske shish-kebab sidst, var en stor spid, og lige spid. Han fik også skubbet en inde på Kong Syd, og røg på røven en gang. Kan du huske, også skubbet på røven, der det ikke bare? Det var sjovt. Jeg kan huske, at Toge skubbede ham, den gamle perker på røven, inden ham der prøvede at tage koranen ind på Blågårds plads. Ja, det var også godt. Ja. Ja. Tak for støtten. Thank you for the support. Kom over, få en svejer! Den er zoom ud her. Hvad fanden, hvorfor skal den ikke zoom ud? Nå, skal zoom ud. Sådan der. Så kører det. Hvad skriver... Vi allerede nu har modtaget 100 kroner. Jeg nævner ikke noget navn selvfølgelig, men 1000 tak allerede for det. Det er et bidrag. En 100 kroner på hvad? MobilePay-nummer. 55 69 UF. Tak for det. Tak for den. Og Michael Elling skriver DF, og god tale John, og stærk John bliver der skrevet, og Dion skriver, det er DF herfra. Dittel Monberg skriver, fuck islam, den er jeg med på også. Du har noget at blive filmet, nej vel? Du har ikke noget at blive filmet med på videoen her, vel? Nej, det har det nok været. Nå, han har været med på videoen før. Vi kan lige præsentere vores nye ven Ali her. Ja. Ali, han er en god patriot, der godt kan lide Danmark.
Og han har været med os flere gange. Han var også herinde, det juletræet der til Koran. Og han var med til at slå Muhammed af tønden. Og, så alle er vores gode ven her, der har støttet op om ham. Enig. Det er godt, Ali. Ja, han er dukket op impulsivt, mens vi har sendt live uden at have annonceret, hvor vi vil være. Så det er en guttermand, ham Ali. Der er nogen, der vil gøre noget derude. Ding, ling, ling. Ja. Fede farver. Det må man sige. Skal vi lige prøve at zoome ind her. Fuck Islam! Vil du billede igen? Ja, prøv. Fuck Islam. Fuck Islam. Fuck Islam. You can stick your Palestine up your ass. You can stick your Palestine up your ass. You can stick your Palestine. You can stick your Palestine. You can stick your Palestine up your ass. You can stick your fucking Allah up your ass. You can stick your fucking Allah up your ass. You can stick your fucking Allah. You can stick your fucking Allah. You can stick your fucking Allah up your ass. Fuck Islam. Godt. Og I siger bare til, hvis I vil høre den igen. Det ringer med klokkerne i hvert fald. Klokken den er 13.36. Bare til orientering. Ja, det var ikke så længe, kan jeg sige. Så pakker vi sammen. Og så har vi lige en lille gåtur. Og så starter vi op igen i et andet sted. Spændende sted, hvor der er mulighed for, i hvert fald, der er lidt mere action. Vi skal i hvert fald gøre, hvad vi kan her snart. Vi skal gerne senest gå herfra kl. 14. Og så er vi klar igen cirka 14.30 senest. Okay. Det er sådan, det er. Man skulle næsten lige over have en pølse derovre, hva'? Ja, det kunne jeg godt. Jeg har, altså, hvis den er, så har jeg sådan lidt produceret noget, hvis det er. Hvad er det? Ja. Så man kan da godt spise en pølse, hvis det er. Ja. Det ved jeg jo ikke med Ali. Ja. Nej, det ved jeg ikke. Så kan han få, så må du få det. Ja. Ali, du spiser ikke svinekød, vel? Nej, det Altså, hvis det er, du bliver småsulten, så har jeg sådan en her... Er det svin? Nej, det er ikke svin. Det er bare sådan noget kage. Det er bare sådan noget... Så vil Du må godt tage tid. Jeg har to. Nej, vil du ikke have den? Nej, jeg har vand med. Jeg kan sgu da godt. Nej, det kender jeg. Det er fint. Hvor kort er det, der går? Hvor skulle lige en lille freeway. Jeg har også hørt, at det er uden halal-certifikat på dem her. Jeg er ikke sikker. Hvis der er nogen, der vil derude, så... Af de her billige sodavand, der er Lidl's helt klart de bedste, synes jeg. Ja, det er langt bedre kvalitet. Jeg kan dog godt lide Jolly Cola. Ja, men det er jo ikke billigt. Jolly har jo eksisteret. Det er jo, altså, nu tænker billigt, det er de der billige cola fra Harbo. Ja. Lidl's der. Ja, Harbo det lort. Ja, der er også det er halal. Altså Lidl's sodavand, det der freeway, de kører med det mærke, det er langt bedre. Ja. Sygt lidt. Fuck Islam. Fuck Islam. Låte Eid Mubarak. Nej til ramadanlys. Nej til Eid Mubarak. Skam jer. Alle jer, der har været ude og ønske Eid Mubarak. I aner ikke, hvad det er, I er op imod. I er op imod en imperialistisk verdensødelæggelsesideologi, der vil erobre hele verden og indføre islam og sharia-lov. De ønsker et kalifat. De ønsker en intifada. Men den intifada, vi skal have, det skal være en dansk intifada. Tak for støtten. Vi skal have en revolution, en borgerkrig startet i Danmark, så vi kan blive fri for denne invasive, onde kraftfuldt, som islam er, der spreder sig ud over hele Europa, der voldtager, der dræber, der udfører terrorangreb en masse på vores julemarkeder. Ud med islam! Islam frit Danmark! Ud med sharia-folket!
kan heller ikke putte en tiger og en antilope i samme bur, så går det galt. Og der er så store kulturforskelle, at vi kan ikke have en islamisk kultur, der er baseret på en kristen vestlig kultur i Danmark. Det går simpelthen ikke. Det er ikke set nogen steder i verdenshistorien, at det kan lade sig gøre. Vi er enige i Alternativets dyrevelfærdspolitik, men vi er absolut ikke enige i jeres udlændingepolitik. Alternativet, hvad siger I til halalslagtning? Hvad er jeres... Prøv at se. Hvad er jeres holdning til halalslagtning i Alternativet? Går man ind for halalslagtning i Alternativet? Eller er det dyreplageri? Kan vi få en udtalelse? Hvad siger I til halalslagtning? Har I berøringsangst over for islam, Alternativet? Vil du holde den her oppe? Jeg skal lige pusse næse igen. Til dig, så vi får en gave, der kommer her. Fuck Islam. Fuck Islam. Fuck Islam. You can stick your Palestine up your ass. You can stick your Palestine up your ass. You can stick your Palestine. You can stick your Palestine. You can stick your Palestine up your ass. You can stick your fucking Allah up your ass. You can stick your fucking Allah up your ass. You can stick your fucking Allah, you can stick your fucking Allah, you can stick your fucking Allah up your ass. Det var smuk. Utroligt så mange etniske kvinder, der støtter muslimer. Hele gang, der ser vi en dansker, der støtter terror. Og det er selvfølgelig meget bekymrende, at vi har så stor en befolkningsgruppe, der går ind for racisme, der ønsker, at alle jøder skal udslettes fra jordens overflade, og Israel skal udslettes. Det er jo sådan, at de her palæstinensiske demonstrationer, de fortsætter bare, hvor Hitler slap. De ønsker at udrydde en hel befolkningsgruppe. Og så går de og kalder os andre for racister. Der er ikke noget, der er mere racistisk end islam. Islam vil have homoseksuelle dræbt. De vil have ikke-troende dræbt. De vil have folk, der ikke vil bekende sig til islam, mere dræbt. Så tal lige om racisme. Der er ikke noget mere racistisk end islam. Hvor blev de danske grønjakker af, bliver der spurgt. Skal vi stille og roligt, så vi er sikre på at være derovre? Ja, det synes jeg. Så ikke vi kommer for sent derovre. Det synes jeg. Jamen et hurtigt afsluttende ord, inden vi slutter af og er på igen cirka 14.30. Vi pakker ned lige om lidt, og så tøffer vi over et andet sted. Og stiller os der. Og der skulle gerne ske noget derovre. Der er noget på vej derovre. Så vi tager derovre og ser og gør os klar og ser, hvad der sker. Pakker ned, så går vi over. Du kan gå med os, skal du? Ja. Okay, jamen det var det. Del gerne videoen og støt på MobilePay nummer 55 69 UF. Ja, og så have en god dag og nyd solskinnet, og vi er på igen senere. Fuck islam.